5, 4, 3, 2, 1. Og vi er kørt. Ja. 260 tager fuld 100. Og 100. Højre 4 ved hus. I højre 3. Højre 4 i højre 3. 100. 100. Tager fuld 260. Venstre 3. 100. Venstre 3. 100. Venstre 3, i højre 3, lang, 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 over top ved 3, over top ved 3, 200, venstre 1, og det er ret hernede, venstre 1, tilbage, smal vej, 100, venstre 2 plus, 60, højre 2 plus, 100, højre 2 plus, 100, højre 4, lang, i venstre 2, 43. Højre 4 lang. I venstre 2. 43. 160. Top. 100. Top. Brems. Brems på top. 30. Højre 2. 30. Højre 2. 100. Går ned. 100 går ned til 30, venstre 2 plus, 30, venstre 2 plus, i venstre 5, i 30, højre 2, så ja, 30, højre 2, ny 30, højre 3, top, og top her 30, højre 3, hurtigt, venstre 4, 100, top, 30, højre 3, bad camper, rolig. Går i venstre 2. Går i venstre 2 her. 160 på ny vej. Top. Top i venstre 2 plus. Bred vej. 100. Venstre 2 plus her. 100. Højre 2 lang. Højre 2 lang. 400. 400. Venstre 3 nede ved træerne. Og det er venstre 3 nede ved træerne. Så hedder den 400. Sådan. Og lige ud mål. Og du har stoppet nede ved byskiltet. Og der er mål her. 3.